Okay. Okay, you. I har det, drenge. I har det. Jeg tror på. Ja, over. Ja. Ja. Kom til os. Kørende ned, cyklende ned. Okay, god fart over bumpen. Forbi kolonihaven. Ja, ja. Vippen. Ja tak. Op og ring. Op og ring. Op og ring. Fødselsdag. Fødselsdag. Ja! Så er det i gang. Ja, op. Over første bump. Let's go. Forbi kolonihaven. De gør det. Klar de vippen. Klar de vippen. Klar de vippen. Ja, de gør så. Nej. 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 Oj. Samtale. Nej. Okay, godt. Okay. God fart over den første. Forbi kolonihaven. Klar de. Okay, det er en udfordring. Vippen. Ja. Oj. Ja. Ej. Det var så tæt på. Fart over den første bum. Ja tak. Forbi kollegiet. Over vippen. Please, drenge. Stille og roligt. Ja. Kom herop. Ring på klokken. Ring